fortalte ham, at der er de ved at være 2 mellemhold. Det er lækkert vendt, det der. Han er krog, cutback aflevering. Og så bliver han altså sparket ind. Hun kan sætte den her forbi Laura Vorsø, og det kan hun. Stensikkert ind. Ja, de blev det helt fri. Gray afslutning, og så får vi udligningen. Ej, siger fastholder presset. OB's fødder. Stolpe, det er godt hættet, og der er 1-0 til OB. Det har måske en kamp endnu, så vi har forandret. Det kan også have noget at gøre med alle de her nye spillere. Så. Her er der en stor chance til Bang, og 1-0 til OB. Sætter den tæt ind på mål, og så er der! Påtaget sig nogle poster på den måde. Det bliver også for at være omkring holdet stadigvæk, og nu skal sætte angreb. Det er et fremragende indlæg, og den får de i kassen ned. Jeg tror, det er... Brøndby, de gerne vil. Ja, og der er jo nogle brikker, som skal falde på plads i forhold til, hvordan man får det bedste ud af spillerne. Altså, hvor får man det bedste? Ja, her skal vi lige se her. Ui, den er simpelthen på... Og det er jo en af de ting, vi har lavet i den der store udviklingsplan, som er udarbejdet mellem DBU og Kvindedivision. Der har man jo sagt, at det er super. Det håber vi at se til i dag. Ja, på mange måder meget atletisk Helt klart. spillere. Kommer sådan uden at vide det. Jeg hentede rigtig mange amerikanere især. Ja, skal vi lige se, hvad de finder på. Og Nordsjælland, hvor Nordsjællands vensterbak med Siren altså scoret direkte på Jørgens Park. Nok om det. Gray trækker hende lige ved det sådan lidt. Og så afslutningen. Ui! I think everything this is really nice in general. Her er det Gray med masser af plads på midten. Det er Charno, meget offensiv. Vensterbak. Det var så 5 sæsonscoringer. Her igen. Der er opløsning, og Baut kan ikke komme til den her bold. Så ude i dag. Ja, det er en skade, kunne jeg forstå. Ja. Så spiller ikke med, men jeg tror ikke, det kan have helt omfanget af det. Det er en god bold i dybden der. Sinemund kommer ud. Godt. En stor chance her. Først 3, og så et enkelt point. God i dag. OB. Og her en chance til Hausnauer. Det er bare god til at finde det her mellemrum. Og nu skal hun have den igen, og hun er jo... Nej, de spiller modsat, det er godt set, fordi at Digte Bank var...